Primatdrengen. I har alle sammen hørt om Superman, Hulk eller Spider-Man. Men i dag skal I høre om en superhelt, som adskiller sig en smule fra de her. Og den superhelt, jeg snakker om, er Primatdrengen. Som alle ved, så har alle superhelte en oprindelse. En oprindelse, som fortæller om, hvad var de før de blev superhelte? Hvordan fik de superkræfterne? Var de særlige spædbørn, som blev sendt til jorden fra en døende planet? Var man en teenager, som blev bidt af et radioaktivt dyr? Eller har man bare været så rig, at man kunne betale sig til at være en superhelt? Der er uendelige eksempler, men dem skal vi ikke snakke om lige nu. Nu tager vi kun udgangspunkt i Primatdrengens oprindelse. Hej, jeg er fortælleren, og nu skal jeg fortælle jer historien om Primatdrengen. Det startede således. Primatdrengen, også kendt som Jerry Wilson, var en dreng på 14 år, og han gik i 8. klasse ind i København, og han boede i Rødovre. Desværre var han lidt af en taber, og derfor blev han ret tit drillet af en bølle ved navn Kurt, som I kan se her. Au! Så er det Jeremy for det fodbold i hovedet. Kæft, en nar. Hvad i alverden har I gang i? Smut så ind i klassen, unger. Det har ringet ind. Kom. Ikke dig, Jeremy. Jeg vil godt lige snakke med dig. Jeremy, næste gang de driller dig, så skal du altså bare sige det til mig, okay? Jeg skal nok sætte en stopper for det. Ja, så siger vi det. Men Jeremy tog ikke imod hans lærers råd, for han mente nemlig, at de voksne var ufattelig dårlige til at hjælpe børn med deres problemer. Specielt når det gjaldt mobning. Så var det sgu nærmest op til børnene selv at få løst deres problemer. Jeremy var allerede ved at være godt træt af at gå i klassen. Han skulle heldigvis også på ferie til Congo om nogle dage. Det havde han faktisk glædet sig meget til, for der var masser af dyreliv at se derovre. Og så slap han for at se på hans dumme klassekammerater. Det handlede bare om at komme afsted. Jeremy havde valgt, at han skulle til Congo, fordi han havde hørt, at der var et abereservat med aber fra hele verden. Og han var dybt fascineret af aber. Da han var ankommet til Congo, kiggede han over imod abereservatet. Men Jeremy så ikke, at der var et advarselsskilt. Et advarselsskilt, hvor der stod: karantæne. Aberne er radioaktive. Radioaktiviteten havde påvirket dyrenes adfærd, så de var blevet meget mere aggressive end naturligt. Da han var kommet ind, stod alle aberne klar til at angribe Jeremy. Hvad vil I? Nej, lad mig være. Alle de radioaktive aber begyndte at rive og bide ham over hele hans krop. Nej, lad være. Det går ondt. Da Jeremy var besvimet efter angrebet, gik aberne væk. De troede, at han var død. Lidt senere vågnede Jeremy op. Er jeg i live? Gudskelov. Jeg troede også lige, at de der aber dræbte mig. Nå, jeg må ellers smutte tilbage. I al den tid, hvor Jeremy lå på jorden, muterede hans krop på grund af bidene fra de radioaktive aber. Men det vidste Jeremy ikke, før han så et rasende næsehorn. Se blot. Han kan springe højt. Et næsehorn! Wow, så højt har jeg aldrig kunnet springe før. Han har også fået superstyrke. Nå, det her kan lære dig ikke at være så næsvis. Han har også fået en overmenneskelig lugtesans. Det var underligt. Jeg kan lukke bananer helt over i den der retning. Han finder ud af, at han kan strække sine arme så langt, som han ønsker. Han kan kravle op af næsten hvad som helst. Hvad er det, der sker med mig? Det ene øjeblik bliver jeg bidt af en flok vilde aber, og det næste øjeblik, så kan jeg springe højt, løfte et næsehorn, klatre op ad træer så let som ingenting, strække mine arme ud så langt, som jeg har lyst til, og så videre. Jeg ved ikke helt, hvorfor de der aber gav mig superkræfter. Måske skulle jeg undersøge mere om det en gang, når jeg kommer hjem. Nå, men nu hvor jeg har de her kræfter, hvad skal jeg så bruge dem til? Burde jeg bruge dem på at opfylde med eget begær? Eller skulle jeg måske bruge dem på at hjælpe andre? Så det vil nok være mest det rigtige at bruge dem på at hjælpe andre.
Nu hvor jeg er blevet velsignet med disse evner, og så er det jo mit ansvar at bruge dem på det gode. For med store evner følger der også et stort ansvar. Jeg starter mit superheltekarriere, når jeg kommer hjem. Da Jeremy endelig kom hjem, svor han ville bruge sine kræfter på at bekæmpe kriminalitet. Så han fik lavet sig et kostyme og påtog sig nu navnet Primatdrengen. Hit med pengene, eller skyder dig din klam hund, mand. Ikke på min vagt. Ah! Bare rolig, jeg har dig. En eller anden får min kat ned på træet! Her er deres kat. Skynd dig nu for helvede, inden politiet kommer. Glem politiet. Hvad med når primatdrengen kommer? Hvem er primatdreng? Nej! Det var underligt. Vi fik besked om et bankrøveri, men det eneste, jeg kan se her, er nogle røvere, der er bundet sammen. Hey, hvad er det for en kort? Fra jeres rare superhelt, Primatdrengen. Hvem er Primatdrengen? Ja, det var et rigtig godt spørgsmål. Al den snak om Primatdrengen kom faktisk også i nyhederne. God aften og velkommen til nyhederne. Inden for de sidste 24 timer har vi oplevet noget helt exceptionelt. Det viser sig nemlig, at der er kommet en superhelt til byen. Ifølge de visitkort, han er efterladt på gerningsstederne, går han under navnet Primatdrengen. Vi interviewede en række mennesker om, hvordan de er blevet hjulpet af vores nye superhelt. Han stoppede et bankrøveri. Ja, men han redde min kat ned fra et træ. Han reddede mig fra at falde ned fra 5. sal. Han kom bare svingende ned, og så reddede han mig væk fra en lastbil. Vi vil løbende holde jer opdateret om dette mystiske fænomen, Primatdrengen. Jeremy, eller rettere Primatdrengen, blev hurtigt kendt blandt folket, især blandt damerne. Jeremy Wilson derimod var stadig klassens taber, da han kom hjem. Han blev stadig mobbet af Kurt, også selvom han nu med lethed kunne smadre ham med sine nye kræfter. Men Kurt kunne jo komme alvorligt til skade, og det ville måske også afsløre Jeremys hemmelige identitet. Oh my god! Jeremy er Primatdrengen! Pokkers. Der afslører jeg lige min hemmelige identitet. Selvom Jeremy Wilson ikke var populær, så var Primatdrengen en superstar i klassens øjne. Jeg vil ønske, at jeg gik i klasse med Primatdrengen. Han er så lækker! Men i stedet så går vi i klasse med ham, taberen Jeremy. Tina, hvordan ved du egentlig, at Primatdrengen ligger, når ingen har set, hvem der er, der gemmer sig bag masken på ham, udover ham selv? Det ved jeg bare. Det ved jeg bare, fordi jeg er en pige, okay? Han er lækker, og det er du ikke. Og det vil du aldrig være. Jeg vil bare ønske, at jeg gik i klasse med ham. Hvis bare hun vidste, hvem Primatdrengen i virkeligheden var. Tænkte Jeremy og smilte. Selvom Jeremy var blevet mobbet hele dagen, betød det ikke så meget, for han var glad for sine nye superkræfter. Nu var han Primatdrengen og skulle leve op til det ansvar, man har som superhelt. Og det var så Primatdrengens allerførste eventyr. Slut.